Ey. Prøv nu at forklare dig selv. Hvorfor er der så meget delay? Det er irriterende. Der er sindssygt meget delay. Ja. Okay, jeg prøver bare at sige det frem og tilbage. Jeg ved ikke hvorfor at hun sagde noget til mig. Jeg ved ikke hvorfor at det hele smager som usaltet fedt. Og der er intet inde i mig, der virkelig stikker til mig, når jeg tænker over det. Jeg ved ikke hvorfor at jeg hele tiden sover på det, i stedet for at opnå det, bare få det. Ja, det hele at gå frem og tilbage. Jeg ved ikke hvorfor at hun sagde. Jeg ved ikke hvorfor at det hele tiden kører i ring. Jeg ved ikke hvorfor at jeg hele tiden gør den samme ting. Jeg vil så gerne tjene mange penge, men jeg prøver virkelig at få alting. Jeg ved ikke hvorfor at jeg er halvblind overfor de ting jeg ikke får. Jeg ved ikke hvorfor at det hele det går. Jeg vil så gerne bare have noget hår på mit hoved igen. Jeg ved ikke hvorfor at det gik væk fra mig. Jeg ved ikke hvorfor at jeg ikke kan få det tilbage med en hammer. Er jeg syg i hovedet? Er jeg syg i hovedet, når jeg bløder fra min isse? Jeg er en bisse, jeg vil så gerne bare have noget fisse. Jeg ved ikke hvorfor at jeg sagde det. Jeg ved ikke hvorfor at jeg sagde det. Jeg prøver virkelig bare at få det ud af mit hoved. Jeg ved ikke hvorfor at jeg er så forskruet. Det har jeg været i en lang periode, og det har jeg også sagt før. Ja, jeg vil så gerne bare have, jeg bliver så meget større end jeg er lige nu. Jeg mener ikke fysisk. Jeg har mange drømme, men det er ikke en af dem. Jeg ved ikke hvorfor at jeg ikke bare kan tage den, når det giver den op. Jeg ved ikke hvorfor at jeg drømmer om at være en hiphopper. Jeg ved ikke hvorfor. Prøv nu bare at spørge mig, mamma. Jeg ved ikke hvorfor at det hele ikke rammer. Jeg har sagt det før, prøv at få mit hår tilbage med en hammer. Jeg ved ikke hvorfor at jeg siger de samme ting. Please på kom nu med noget nyt. Kom nu med noget nyt. Kom nu med noget nyt, hey. Jeg står og kigger på en kobberledning. Den siger mig ingenting. Okay, maling siger mig heller ingenting. Den er allerede tør. Jeg kan mærke det når jeg rører. Der er også nogle huller i den væg. Jeg synes heller ikke de er skæg. Jeg ved ikke hvorfor at jeg ikke har så meget skæg. Måske fordi jeg barberede det af. Det gjorde jeg en dag, og det kom ikke lige så hurtigt tilbage. Så nu har jeg det ikke. Der er også en liste.